Når der er noget, vi bøvler med i livet, så er det rigtig tit, at vi prøver at undersøge, hvordan vi kan hjælpe os selv. Og en af de gode måder, vi undersøger det på, er ofte, at vi prøver at google på nettet og finde nogle svar på den problematik, som vi er oppe imod. Det synes jeg ikke nødvendigvis er en dårlig løsning, men nogle gange så oplever man, at de der gode råd, som man kan finde rigtig mange steder på nettet og andre steder, så at de har ikke rigtig den effekt, som man synes, at de skal have. Hvis du er ung, og du har ting i dit liv, som du måske allerede har prøvet at gøre op med, men hvor det ikke er lykkedes for dig i den grad, som du gerne vil, så kan du komme i gruppeforløb, og du kan også komme i individuelle forløb hos os i Ungt Refleksionsrum. I Ungt Refleksionsrum er vi specialiseret med at tale med unge, og vi har rigtig mange unge igennem hos os hvert eneste år. Så tag kontakt til os i forhold til det, som du synes er svært lige nu, og vi vil rigtig gerne hjælpe dig og guide dig med en professionel tilgang til at komme videre med det, som er svært lige nu.